Jeg har fornøjelsen at vise dem de mindste artister i verden, levende dresserede lapper. Alle lapperne har seletøj på, så de behøver ikke at være bange for at få nogen af dem hjem. Den første, I skal se, det er lille Esmeralda. Hun er 14 dage gammel. De ser, hvordan en lappe bundet op og binder en fin platinstråd om lammens hals. I have the pleasure of introducing the smallest artist in the world performing fleas. All fleas are harnessed. They have a fine platinum wire tied around the neck like this one. Det var fint, Esmeralda. Så kommer Samson og hans kone Dalila. De fik en baby forleden dag, og det blev så en pige dengang. Det er barnepigen, der går fra en barnevogn. Skal de have lige søster ud? Der var hun. Pas på trafikken, søster. Hun hopper lige over vognen, og hun er så vigtig, hun har fået en ny sløjfe på i dag. Og det sker jo af til, at der er dødsfald i sådan en stor familie, som jeg har her. Jeg vil gerne give mine lapper en pæn og anstændig begravelse. Derfor har jeg den lille livvogn for at spænde en af de allersorteste lapper. Hvad er det, du har fået benene, lille Oscar? Der ligger et lille fnug der. Kan han ikke lide. Sådan. I keep the fleas alive up to about 4 months. This is my oldest flea's name is Oscar. He pulls the merry ground. Og det er Ting Ling Fu. De kan høre på navnet, han er kineser. Han ligger på ryggen og jonglerer med en bold. Den er mange gange tungere og større end lappen selv. Fortæl ham, lillebror. Den næste, I skal se, det er en nydelig ung dame. Mademoiselle Babette, hun går på line. Det er troende født i Paris, fordi hun har sådan en fint fransk navn. Det er hun ikke. Hun er som en pæredansk. Og hun er den eneste linedanser i verden, der går under linen. Alle de andre går bare over. Skyd, Kalle. Kalle. Kalle sig vejen, Kalle. Og så bolden. Ej, den var ugang. Svenskerne kan ikke spille fodbold. Outside. Så skal vi have et mål til. Kom. Så vandlammer. Så var der 2. Så skal vi have travløb. Jeg har ikke masse på fra borgræsseren. Vent nu lidt. Så skynder vi os. Pep, det er godt, Hansen. Skynd dig bare. Pep, det er kænden, der fører. Og Hansen. Hansen. Det var Finland, der vandt. Finland tror han.
slutte på forestillingen og takke dem. Jeg håber, de i fremtiden vil vælge venlige og stemt over for deres laver. That's the end of the performance, and thank you. I hope you'll treat your please a little kinder in the future. Thank you.